Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig blandt sko fra Rieger. Her er fat i en rigtig flot og klassisk pump, lavet med en lille kilehæl, så den er ret nem at gå på. Hælen er lavet i et materiale, der giver efter, når man går, og den har meget bløde og fleksible såler her. Indvendigt har den en skindæksål, der er blød og lækker, og så har den simpelthen elastik hele vejen rundt i kanten her, så den ikke sidder og strammer, men sidder flot til. Skindet er sort, og der er lavet små, fine udskæringer, som et fint mønster hele vejen rundt her. Den er lige lidt lille i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.